Let's get this party started! Coming to the ring, the legendary Evander Real Day Holyfield! And now, it's Teddy Bear time. Making his entrance to the ring, Super Brian Nielsen! When you're chewing on last gristle, that grumble with a whistle. This'll help things turn out for the best. Always look on the right side of life. Always look on the right side of life. If life seems jolly good, there's something you forgot, and that's the long time that's the same. When you're feeling in the dumps, be safe.
warriors with their respective national anthems, to be performed by the lovely and talented Karen. First, the national anthem for the United States of America. Oh, say, can't you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets ran cloud, the bombs bursting in air gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say, does that star-spangled banner still wave o'er the land of the free and the home of the brave? And now the national anthem for Denmark. It indeed lad, this åben bølge nedsalte Østersland, nedsalte Østersland. Det vågner sig i Bagdad, det hedder gamle Danmark, og det er Farias sag, og det er Farias sag. Og gamle Danmark skal bestå, så længe byen sparer sin top i byen blå, sin top i byen blå. Ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, welcome to the main event of the evening, the Legends of the Ring. 12 rounds of boxing in the heavyweight division. This is a presentation of Sauerland event in association with Viasat Sports, sanctioned by the Danish Boxing Association Chairman Michael Seaman, supervisor at ringside Jesper D. Jensen. At ringside, the three judges scoring this bout will be from Poland, Leszek Jankowiak, from Spain, Manuel Maritalar, and from Finland, Erkki Meronen. And inside the ring, in charge of the action at the bell, from Switzerland, your referee, Fabian Guggenheim. And now, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, let's get ready to rumble! Introducing first, fighting out of the red corner, wearing white trimmed with blue, official weight 102.5 kilos. This bronze Olympic medalist has a professional record standing at 52 fights, 42 victories, including 27 knockouts.
from Atlanta, Georgia, USA, the former cruiserweight world champion and four-time heavyweight champion of the world, the legendary Evander Real Deal Holyfield. And fighting out of the blue corner, wearing black with white letters, official weight 108 kilo. Since winning his Olympic bronze medal, he now has a professional record of 66 fights, 64 victories, including 43 knockouts. Tonight, to his legions of fans, he is the heavyweight fighting pride of Denmark, the Danish legend, Super Brian Legendernes kamp skal til at begynde. 46-årige Brian Nielsen mod 48-årige Evander Holyfield. Halvanden års sejt slid pinsler er overstået for Brian Nielsen. Nu er det kampen, det gælder. Han har trænet sig ned fra 128 kilo til 108 kilo og skal nu op mod den knap 6 kilo lettere Evander Holyfield. The real deal. Store spændende spørgsmål er, hvordan Brian Nielsens timing vil være, hvor rusten han er efter 9 års fravær fra ringen. Brian bliver ramt af Holyfields venstre hånd. Holyfield prikker sit jab ind. Brian som altid med lidt hængende, lidt for lave parader. Der er timing i forsøget på højre hånden. Kom ind. Godt. God kombination her, Brian. De hænger for lavt, de parader hos Brian Nielsen. Bevæger lidt bedre på benene, Brian. Godt, Brian. God kombination. Kommer godt ind med dyb venstre til leveren. Følger op med højre hånden. Det er ikke noget pjank og pjat allerede, Brian. Ja, Brian skal passe på sig selv, det gør han også. I 50 sekunder, så har han i hvert fald slået igennem den første omgang, som var meget, meget væsentlig for ham. God dyb venstre. Kommer godt ind med højre, Brian. Brian bliver ramt af højre hånd, men får også selv afleveret 2 slag. Og Holyfield forsøger at komme ind med højre. Brian siger, du kan ikke ramme mig. Han er allerede i gang.
hånden kommer fra Brian. Ja, det er en tandbeskytter, der er røget ud. Relativt god førsteomgang af Brian efter en lidt famlende start. 9 års fravær, og så skulle han bruge bare 1 minut til halvanden på at finde sit gamle jeg. Her skulle Jens tandbeskytter. Ja, kom nu her. Hold op med at sige alt muligt. Her, Brian. Hør så, hvad jeg siger til dig. Det er rigtig pæn bokse. Det er rigtig pæn bokse. Kom i gang. Hør så efter, hvad jeg siger. Lad være med at klovn. Hold det fokus på ham hele tiden. Brug den venstre hånd, den korte højre hånd op over hele tiden. Hold dig væk fra hans jab. Hold dig ham beskæftiget hele tiden, Brian. Husk det nu. Og fokus, og fokus, og fokus. Ja. Og det er så sandt, som det er sagt af Poul, de vil. Fokus, fokus, fokus. Ikke noget klovneri, det er det for alvorligt til. Fokus hele vejen. Okay? Gør nu det, hvad vi har gjort. Det er flot. Kom on, gør med den her. Læg pres på ham, Brian. Må ikke begynde at bokse med ham på afstand. Du skal ind og lægge pres på ham. Tættere på ham. Sådan, Brian. Rigtigt. Du ved, Brian. Du må ikke give ham ro. Hele tiden være over ham, og så ind på halvdistancen. Der bliver Brian ret hårdt af Holyfields venstre direkte ind på kæben. God dyb højre. Jeg skal et skridt tættere ind på ham. Pas på den højre fra Holyfield, den ligger der. Der er sagt på kamplederen. Pres på ham. Pres på ham, Brian. Han må ikke komme først, Holyfield. Pas på højre hånd, Brian. Ja, det er godt, Brian. Op med venstre hånden. Han ligger alt for lavt. Godt dybt højre fra Brian. Dybt venstre. Arbejder rigtig godt i øjeblikket. Væk fra tårerne, Brian. Kom nu ind og slå på ham. Ja, sådan. Godt, Brian. Kommer godt ud. Han har trængt til tårerne. Han kommer stærkt igen. Flot omgang, Brian Nielsen. Rigtig flot. Nu den venstre har noget mere. Hold ham beskæftiget. Det er vigtigt, at holde ham beskæftiget hele tiden. Han må ikke få lov at tage initiativet i kampen. Okay? Det er rigtig flot, det du laver. Den højre hånd over, den er perfekt. Ja.
Prøv at tegne den noget bedre, når du angriber med den. Prøv at få meget vigtigt, Du bliver fanget på halvdistance. Ja, det er godt. Okay, luften tilbage. Helt Ja, det var en rigtig med vand. Ja, gå det med vand. Her. Sådan, tandbeskytter. Sådan, Brian. Begge bokser kommer ind og rammer præcis med højre hånden. Der er vand i den. Brian svejer godt af, ligesom i gamle dage. Men hvordan er Brians kondition, og hvordan er Holyfields? En ting er, at han har tabt og kommet ned ned til 108 kilo. Noget andet er, hvad hans udholdenhed er. Passer godt på sig selv på halvdistancen med paraderne op, men på afstand, der hænger venstreparaden lavt, som vi husker det fra gamle dage. Brian stod der blink på sin egen råstyrke, har aldrig nogensinde været regulært knockoutet. Kommer godt ud af det, når han er inde ved tårne, Brian. Jeg får en lille påtale om ikke at slå efter på ikke. Lad være med at stang Holyfield. Det er noget af det som Holyfield rigtig kan, de små tricks. Bruger ofte hovedet til at stange med. Og kombinationsarbejde for Brian. Duel her. Godt, Brian. Stærkt, Brian. Fantastisk kommet igen. Brian med rampen. Han har Holyfield ramt. Ja, Brian. Fantastisk. Han havde bid, Brian. Han var selv hårdt trængt i tårerne, og så fik han ramt på Holyfield bagefter. Holyfield strammer op. Arbejder rigtig godt kombinationsmæssigt, Brian, med 2 stød. Hugger sig ind. Det eneste, der kan gøre mig rigtig nervøs, det er den venstre parade, der hænger alt for lavt. Igen godt kombinationsarbejde, Brian. Gør det forbløffende godt. Brian hugget ned her. Holyfields venstre hånd ind. Jeg er frisk, siger han, men puh her, den var grim. Aldrig set Brian så hårdt ramt som her. Den var alvorlig. Ja, sådan der. Kom så her med den tandbeskytter. Her. Og nu hører du efter, hvad jeg siger til dig. Er du med? Ja. Nu får du de parader op foran det hoved. Okay? Nu boksede du så godt. Hvorfor fanden glemmer du så til at holde dit fokus? Er du med? Jeg ramte med de venstre hug. Ja. Du holder de hænder op. Er du der? Ja, jeg er helt klar. Okay. Husk det. Og de var lidt vand for Du hende. holder ham. Prøv at se det her. Og hold ham ud og hold ham, så han ikke gør noget færdigt nu. For nu kommer han væltende frem for at afgøre det. Uden sidestykke, det alvorligste slag, jeg nogensinde har set Brian være ramt med. Og det viser trods alt, hvor fantastisk overfører han er. De fleste andre bokser var ikke kommet op igen efter sådan en omgang. Du skal ikke ind i de øretæver der.
Op med paraderne, Brian. Holyfield meget mere aggressiv og meget mere timet og determineret nu ind i de første omgange. Kommer ind her med kombinationerne. Vil afslutte det her, men Brian er der endnu. Venstre hugge fra Holyfield går rent ind på Brian Nielsen. Han er i mega vanskeligheder. Og bliver ramt af højre hugge her og venstre hugge. Brian klamrer sig til Holyfield. Er han ved at være færdig? Pas nu på, Brian. Bedre benarbejde væk fra ham. I øjeblikket lettere demoraliseret Brian Nielsen. Hårdt ramt, som han har været flere gange i denne omgang af Holyfield. Væk fra ringhjørnet, Brian. Væk fra ringhjørnet, Brian. Kom nu væk derfra. Nej, det er da gøjt. Brian er der ikke tid til. I øjeblikket er Brian rent boksebold for Holyfield. Kom ud af ringhjørnet. Han er træt. Han læner sig op ad tårne. Læg pres på ham, hvis du kan. Kom væk derfra. Brian virker meget, meget mør i øjeblikket. Sådan. Og så er det ved med at tage paraden, når du støder kontra. Væk fra hjørnet, skriger Paul Duville, og Brian går i dialog med ham. Det er ikke sådan en skid. Nej, det er klart, der er en stor boble på dit øje. Så skal jeg holde med lortet. Ja, det kan jeg ikke. Jo. Ja, kom nu her, hvad jeg siger til dig. Ja. Okay. Den er også fint. Så er det venner. Den er fin nok. Det er en boble, du har under om. Kan du ikke se noget? Det kan jeg holde med lortet. Ja, det er en boble, du har fået en blåt øje under dit øje. Væk fra tårne. Lad være at stå helt inde i hjørnet. Ja, men det er fordi, jeg ikke kan se noget. Hold fast i ham. Hold Det fast. kan jeg jo ikke Han bare. er træt nu, Brian. Han er træt. Ja, kom folk. Kom her. Ja, det er en demoraliseret Brian Nielsen. Vi siger, at han har fået en hævning ved øjet, og han siger, at han ikke kan se noget med det ene øje. Op på tæerne, Brian. Boks Brian i stedet for Gøjl. Sådan. Kom nu tilbage. Ind på ham. Sådan. Prøv nu kom først, Brian. Du må ikke stå og vente på ham. Venstre jab. Ej.
Venstre jab. Kom nu, Brian. Kom nu. Han virker meget, meget træt og tung i øjeblikket, Brian. Loyal opbakning for de knap 2.000 tilskuere i den næsten udsolgte koncertsal her. Brian kommer ind med et enkelt godt stød. Holyfield holder et rigtigt tempo i denne her omgang, men stadig kommer venstre hugget. Op med paraderne, væk fra ringhjørnet. God kombination. Sådan. Først med venstre hånd. Hold dem beskæftiget. Blev ved med at presse ham. Blev ved, Brian. Højre og venstre. Brian hårdt ramt. Igen op i tårnene. På vej over i ringhjørnet. Kommer igen endnu en gang. Sådan. Ud af det ringhjørne, Brian. Kom nu. God kombination, Brian. Igen godt. Han bliver pareret. Holyfield er lidt flad på fødderne, også en anelse. Den anden gamle mand. Og det er slet ved det øje. Nej, lad være. Jeg kan ikke lade om det. Ja, okay. Her, tag lige den der. Midten af ringen, midten af ringen. Gå rundt om ham i midten af ringen. Han skal ikke have ud i tårne. Hør så her. Hør nu her, Brian. Hør nu her. Nu er vi altså for mange, der råber og skriger. Det er efter, hvad der bliver sagt. Ja, jeg prøver for dig. Prøv så at høre. Nu bokser du, og du holder ham beskæftiget. Det er vigtigt, at du holder ham beskæftiget hele tiden. Nemlig. Helt rigtigt, Poul Dyvild. Lad være med at smide de brædder. For hver gang du smider, jo, du gør. Og rundt om ham. Ikke ud i tårne. Det er altafgørende. Jeg er fuldstændig enig med Poul Dyvild. Det gælder om at komme først derfor og holde ham travlt beskæftiget, og så komme væk fra de tårer. Modtager alt for meget ude i hjørnet. Jeg er ikke rigtig sikker på, at kroppen den vil, hvad Brian gerne vil. Op med paraderne, Brian. Sådan. Op med den. Sådan, Brian. Bestil noget. Sådan. Pres ham. Ja, rigtigt. Han kan ikke lide det. Brian bliver ramt rent af venstre hånd. Igen går venstre jabbet fra Holyfield lige igennem.
bliver ramt af Holyfields højre her. Taber brædderne. Kom nu væk fra de tårer, Brian Nielsen. Du kommer i vanskeligheder hver gang derude. Læg pres på ham. Du ved, jab igen. Dobbelt jab. Sådan. 3 gange bliver Brian ramt her af Holyfield. Udmærket Brian, så pas på. Igen, først med venstre hånden. Ja. Ja, det er det ikke. Prøv at høre her til mig. Du gør det kraftedeme godt mere. Men prøv nu at lade være med at klovne mere. For, nej, jo, for det gør du indimellem. Hold ham beskæftiget hele tiden. Bevæg dig, fordi han må ikke få lov at komme ind og få sin rytme i gang. Hold ham beskæftiget. Brug din vind og slå for helvede. Du må ikke give ham initiativet. Hold ham i gang, hold ham i gang, hold ham i gang. Du kører, Brian, og du kører rundt om, så går det pisse godt. Ja. Du skal ikke lade dig fange ud i tårne. Nej. Han er alt for stærk. Nej, og så hold de satans parade op, for du gør det. Prøv at se, hvordan Brian bliver godt af her. Kom så, Brian. Og lad være med at blive ramt. Lige så snart han er væk fra tårne, så går det udmærket. Bliver han ramt 2-3 gange. Det var den duel, vi så. Flot, du gør det godt. Jo. Husk det nu, og så hold dit fokus, Brian. Beskæftigelse. Ja, Holyfield går altså også tungt ud til denne her omgang. Kom først, ja, sådan. Brian bliver ramt igen af venstre jabbet. Kombination fra Holyfield går ind og rammer Brian. Op med paraderne og læg pres på ham. Du må ikke stå der. Han er åben, Brian. Brian igen med lave parader. Alt for lave parader. Paul Deville skriger det igen og igen. Står og venter på Holyfield. Det er netop det, han ikke må. Han er træt i gang med Brian. Han fejler angrebet. Fremad, Brian. Pres ham. Du må ikke gå derud. Ja, han kæmper tapper Brian Nielsen, men har det svært med timing i sin slag. Alt for åben stadig, Brian, men er kommet lidt over det dødvand, han var inde i for et par omgange siden. Brian rammer 2 gange, Holyfield rammer 1.
all busted up, man. Okay, you gotta make it quit, champ. Okay. He ain't gonna quit. You gotta give him something to quit for, baby. Busted, you already opened him up like a can of sardines. Hey, yo, when you got him on the ropes and in the corner, dig them shots to the body to come back up top. And look, Nok, men hold ham beskæftiget, Brian. Det er den eneste måde, du kan komme ind og få fat på ham. Hold ham beskæftiget. Du må ikke lukke ham ind. Husk det nu. Og når du er ude, så hold ham på halvdistancen. Fordi han må ikke få initiativet. Okay? Husk det. Her med Celine. Gør det så fint. Tandbeskytter. Og vi hørte Tommy Brooks sige til Evander Holyfield, han vil ikke give op. Giv ham nu noget at give op for. Pres ham i tårne. Slå højt, fyld op med dybt. Brian. Ja, det er udmærket, Brian. Ja, frem med at blive ved, Brian. Pres ham. Pres ham. Sådan. Sådan. Og så frem igen. Du må ikke gå tilbage, Brian. Udmærket. Ja, en god kombination. Rent ind til kæben. Igen, Brian. Pas nu på. Pas nu på. Pres ham nu, Brian. Ej, det der er der altså ikke tid til. Væk fra hjørnet. God omgang for Brian, den her. Brian. Glimrende kombination. Dybt arbejde. Brian Nielsen igen. Ovenpå nu. Pas nu på. Ikke sløse med paraderne. Sådan. Det er Brians omgang, den her. Hele koncerthallen koger. Brians bedste omgang. Højre hånd går rigtigt. Brians omgang. Er du med? Ja. Er du helt klar? Ja. Godt. Prøv sådan her, Brian. Du gør det enormt flot. Hold ham beskæftiget. Lad være med at lade ham få initiativet. Stadigvæk, som du gør. Brug dine ben, der kommer rundt om ham. Ja, lad være med at blive fanget ude i tårne, og lad være med at begynde at smide paraderne. Det er så enkelt, er det. Og du fanger ham nu. Du fanger ham med din slag. Så prøv, ja. Hvad? Ja, han er kommet rigtig godt igen her i den sidste omgang, Brian Nielsen, og vi har set Holyfield, blandt andet mod Valujev, hvor Holyfield gik i stå mod slutningen af kampen. Den 48-årige Holyfield. En intens kamp. Ikke nødvendigvis nogen smuk boksekamp, men et tæt drama.
Brians ben fungerer bedre, end de gjorde for et par omgange siden. Vi ved med at presse ham. Op med paraderne, Brian, ikke så lavt. Du må ikke stå og vente på ham. Bliv ved med at holde ham beskæftiget. Bliv ved med at presse ham. Fremad, Brian. Ikke tilbage. Sådan. Fremad igen. Blev ved Brian med at holde ham beskæftiget. Han virker tung, Holyfield, også i denne omgang. Du har pas på hans venstre hug. Du skal ja, det er op med Brian. Kaster på. Venstre jabbe. Kom så lidt. Ej, du må ikke modtage det her. Venstre jabbe først. Det er jo let at sidde her og sige, at han skal holde ham beskæftiget. Og vi er fremme i 9. omgang. Tappert kæmper han, Brian. Stedigt. Fantastisk kaphjerte. En 46-årig mand, der har været væk fra sporten i 9 år. Utroligt. Holyfield virker langsom nu. Og han har stadig dynamit i både venstre hugget og den direkte højre. Hvis han kan fortsætte sådan her, Brian, overhovedet har kræfter og luft til det, så er der muligheder. Ja, hold ham beskæftiget. Slå på ham. Holyfield er faldet klart i styrke de sidste 2 omgange. Ja, prøv at høre, hvad jeg siger til dig. Han er dødtræt. Lad nu være med at rende. Er du træt? Nå, altså, luk nu i maven, for hvis ikke du er træt, så prøv at se. More water. Keep that jab rolling. Keep that jab rolling. Why they got the mic in out coming? Everybody hear what we saying. Mere? Nej. Ja, tag med skynder. Husk det, Brian. Husk det nu, for fanden. Lad mig smide det. Og så samme most som de sidste 2 omgange. Brian Nielsen, initiativ. Venstre jab, paraderne op. Det var rene ord for pengene for Paul Deville. Han kan ikke stå og kigge på ham. Han bliver nødt til at gå ind og score noget. En bevidst provokation naturligvis for Deville. Meget lidt Holyfield for scoret i øjeblikket. Virker stiv. Arbejder på meget flade fødder Holyfield.
Brian også træt, men virker i øjeblikket en lille bitte smule mere frisk end Holyfield, men tager mega chancer, Brian. Ja, han bliver ramt dybt, og så bliver han skubbet ombord. Ombord hedder det. Men bliver også ramt af Holyfields dybe. Væk derfra, Brian. Kom nu, væk derfra. Kom nu. Arbejde derud af det. Sådan. Ja, det er rigtigt. Brian brokker sig over, han stanger og nikker skaller. Og han galt, Brian. Rigtig galt. Godt, Brian. Det var det, der skulle til. Mere venstre jab. Væk fra ringhjørnet igen, Brian. Kom nu ud derfra. Venstre hugget 2 gange ind. Højre hånden igennem Brians parader. Brian i vanskeligheder. Nakkedrag! Nakkedrag! Ren nakkedrag! Det var en trist afslutning. Ikke nogen skøn afslutning. Brian presset og får så, hvor han bøjer fremad, men får altså også et par ordentlige gok i nakken. Holyfield hen og klappe anerkendende til den alle indre mand. Ladies and gentlemen, referee calls a halt to the bout. The official time is 2 minutes 49 seconds. Round number 11. The winner by TKO afgørelse til his march continues Holyfield. to another title shot. From Atlanta, Georgia, USA, the legendary Evander Real Deal Holyfield. And ladies and gentlemen, a round of applause for one of Denmark's most fabled heroes. Showed everyone he was game here tonight. Let's hear it for Super Brian! Pænt ordentligt kunne de sige tak til hinanden for kampen med Kalle Sauerland. Og lidt sur over afslutningen, og Brian skuffet og irriteret. Fik et ordentligt slag i nakken, men var også i store vanskeligheder, efter han i et par omgange var kommet godt igen i kampen. En hård omgang for Brian. Og en ærgerlig afslutning. Så langt henne. Kalle Sauerland, han tørrer sveden af panden. Jeg synes, om vi kan høre. Vi kan ikke høre, hvad de har sagt der.
Du hiver håndbenet. I think 4 or 5 head goals. What a stupid way to end that. What a stupid way to end Og her får vi så afgørelsen. Holyfield presser Brian op i det hjørne, han ikke må være. 2 gange kommer venstre hugget ind. Højre hånden går igennem paraderne. Det var den 3. alvorlige. Så får han 3-4 nakkeslag, men det er Brians egen skyld. Bukker ned, og så går kamplederen ind og skåner ham for mere. Brian er sur over nakkeslagene, men Nisse Sauerland i baggrunden mener, det er horribelt. Kampen bliver stoppet. Jeg ved ikke, om det er, men... Nye vinkler på afgørelsen. Tak for kampen. Jeg vil bare sige en ting. Jeg er så stolt af, at jeg kan trække så mange mennesker. Hold kæft, hvor er det godt gået nu. Og jeg lover jer, hvis jeg får en kamp, så tager jeg ham kraften med næste gang. Jeg tror, han var meget bedre. Ja, han troede, han var meget bedre, men han var altså god nok. Og i øjeblikket forsøger vi at få Brian Nielsen hårdere. Jeg prøver lige at lægge hovedsæt og gå hen og hente ham. Ja, jeg har fået fat i Brian Nielsen. Han er på vej herhen og burde være klar til et interview. Goddag her. Ja, Claus, det er din skyld, jeg sidder her. Er det min skyld, jeg sidder her? Det ved kun vi to. Hvad hedder det? Brian? Ja. Afgørelsen på kampen. Du var utilfreds med afslutningen, og du fik det. Jeg er slet ikke i tvivl om, at han er foran hele kampen. Men lige når min styrke kommer, så vil kampen kraftigt. Det synes jeg ikke er helt fair. Altså jeg får, nu kan jeg ikke set den på video, men jeg får i hvert fald 3-4 skaller. Jeg vidste jo inden kampen. Du får også 3-4 omgange undervejs, du henter hjem. Nej, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke så bedømme. Men lige der, hvor jeg begynder at føle, at jeg kan begynde at overtage bare lidt af kampen, der bliver kampen stoppet. Det synes jeg ikke var helt fair, fordi jeg var godt vokset med det her. Da du får den på øjet, der siger du i ringhjørnet, du ikke kan se. Kan du ingenting se, eller er du bare... Ja, jeg kan godt se noget, men det var den her. Det var altså 3 omgange før, og der var den begyndt at blive god, fordi jeg får is hver omgang. Brian, du gik meget over i perioder i ringhjørnet og kæmpede ud for ringhjørnet, næsten i sådan en gammel rope-dope-stil. Når du blev over i ringhjørnet, var det fordi, du også skulle have noget at læne dig op af, at lige få vejret? Ja, det var ret at holde det pause. Ja. Men hver gang jeg slog det over, så kunne jeg mærke, at han blev lidt mere træt. Fordi jeg føler rent faktisk ikke, når jeg laver alt det der pis, så føler jeg ikke, at han rammer mig. Når jeg bare står med dobbelt, så føler jeg, at han rammer mig meget. Den på Singerdusen, som du fik i starten, hvor alvorlig var den? Det er for mig at se, hvad det det alvorligste slag, du har haft i din karriere. Den ramte i hvert fald. Ja, den ramte i hvert fald. Den ramte. Jeg ved sgu ikke, om det var specielt slemt. Jeg var rystet. Ja. Jeg kunne jo godt med, at jeg blev ramt. Men det var kun i et par sekunder, 3-4 sekunder. I var rigtig gode venner bagefter, og hilste selvfølgelig pænt på hinanden, som det så hører. Men rent faktisk er en af de mest høflige modstandere, jeg nogensinde har mødt. Okay. Og jeg synes, han er en flink fyr. Selvom jeg godt kunne tænke mig at smaske ham over nakken, men han var en flink.
Du har rigeligt godt ud deroppe. Ja, men da jeg står derovre, der får jeg en skade, en klokkeklar skade. Og så sagde jeg, at det skulle han fandme ikke gøre. Og han vidste jo godt, det der kan du spørge, det kommer man jo se på. Jeg ved så ikke, om det var med vilje. Du har mødt Larry Holmes, du har mødt Mike Tyson, du har mødt en række af de store, og nu også Holyfield. Hvem er den værste og den bedste af de modstandere, du har mødt? Der er ingen tvivl om, Holyfield bokser godt, men jeg vil sige, det bedste jab og det mest powerful jab af dem alle sammen, det er Larry Holmes. Han havde et fantastisk godt jab, og han så ikke noget hårdt med det. Men boksermæssigt er Holyfield nok... jeg ved han blev træt, det kunne jeg godt mærke. Og jeg føler, at han var rigtig træt der, hvor kampen blev stoppet. Det synes jeg ikke. Det kunne jeg i hvert fald mærke. Vi kan godt røbe, uden at sige for meget, at jeg en stille aften for et andet år siden ringede til dig og spurgte, om du egentlig kunne tænke dig at gøre comeback, og så sagde du, at der var ikke noget, du heller ville. Det er også rigtigt. Var det så bare den her kamp, Brian, eller vil du mere, eller siger du, så nu lukker vi på posten? Nu tager jeg kraften med avance. Jeg vil have ham igen, det er sorte æbke. Jeg vil godt tænke mig at møde ham igen. Jeg synes ikke, det er... Jeg kan ikke bedømme det, jeg må se det selv, men jeg kan udtale mig om det. Jeg føler ikke, at det var helt fair at stoppe kampen. Jeg føler sgu ikke, jeg har slet ikke ramt eller noget på det tidspunkt. Jeg ved ikke, om hvor slemt den skade er. Dit fighterhjerte er, hvor det altid har været, det er stort. Der er ikke noget tidspunkt, hvor du tænker, nej, nu dropper jeg det bare og trækker mig op i kampen. Det er slet ikke mig, det var jeg ikke finde på. Det får man da ikke til. Aldrig. Ikke så længe jeg kan stå på benene. Og jeg føler slet ikke, jeg ved ikke, hvad jeg siger. Jeg må sige, at jeg kan udtale mig. Fordi jeg føler slet ikke, at jeg er ramt der, hvor han stopper kampen. Jeg ved ikke, om det er på grund af skaden, han stopper den. Fordi jeg er slet ikke ramt der. Du får det tæsk over i hjørnet. Ja, jeg bliver ramt, men det er slet ikke noget... Jeg kunne forstå, at han stoppede den derovre så. Okay, det var en tapper indsats. Jeg tror, at publikum her, de var rigtig godt tilfredse. Jamen, så er jeg også tilfreds. Det er godt. Tak alle sammen.